Bär. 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 Tun. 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 Ko. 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 Rev. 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 Frø. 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 Hest. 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 Løve. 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 Mus. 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 Svin. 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 Hundevalp. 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 Bær. Bær. Hun. Hun. Ko. Ko. Rev. Rev. Frø. Frø. Hest. Hest. Løve. Løve. Mus. Mus. Svin. Svin. Hundevalp. Hundevalp. Kanin. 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 Su. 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 Klasseværelse. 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 Bestil. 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 Bestil.
Skrivebord. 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 Dør. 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 Etage. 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 Blomst. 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 Vind. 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 Kanin. Kanin. Su. Su. Klasseværelse. Klasseværelse. Bestil. Bestil. Skrivebord. Skrivebord. Dør. Dør. Etage. Etage. Blomst. Blomst. Vind. Vind. Lektie. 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 Krit. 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 Studerende. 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 Stol. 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 Læm. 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 Hånd. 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 Ben. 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 Fod. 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 Ansigt. Ansigt. Ansigt.
ansigt, øje, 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 lektie, lektie. Krit. Krit. Studerende. Studerende. Stol. Stol. Læme. Læme. Hånd, hånd, ben, ben, fod, fod, ansigt, ansigt. Øje, øje, næse, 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 ører, ører. Ører, ører, mund, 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 hals, hals. Hals, hals, mad, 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 bøf, bøf. Bøf, bøf, brød, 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 kylling, kylling. Kylling, kylling, æg, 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 fisk, fisk. Fisk, fisk, næse, næse, ører, ører, mund, mund. Hals, hals, mad, mad,
Bøf. Bøf. Brød. Brød. Kylling. Kylling. Æg. Æg. Fisk. Fisk. Kartoffel. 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 Ris. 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 Sukker. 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 Vand. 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 Mælk. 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 Åben. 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 Tæt. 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 Komme. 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 Se. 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 Kartoffel. Kartoffel. Ris. Ris. Sukker. Sukker. Vand. Vand. Mælk. Mælk. Åben. Åben. Tæt. Tæt. Komme. Komme. Gå. Gå. Se. Se. Holde øje. Holde øje. Holde øje. Holde øje. Lyt.
Lyt. Lyt. Lyt. Sige. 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 Fortælle. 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 Sæd. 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 Stå. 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 Begynde. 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 Start. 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 Opkald. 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 Gør. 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 Holde øje. Holde øje. Lyt. Lyt. Sige. Sige. Fortælle. Fortælle. Sæd. Sæd. Stå. Stå. Begynde. Begynde. Start. Start. Opkald. Opkald. Gør. Gør. Hjælp. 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 Vær godt. Vær godt. Vær godt. Vær godt. Blæv. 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 Terninger. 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 Koge. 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 Koge.
Bage. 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 Sted. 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 Vil have. Vil have. Vil have. Vil have. Købe. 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 Løb. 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 Hjælp. Hjælp. Vær godt. Vær godt. Lave. Lave. Terninger. Terninger. Koge. Koge. Bage. Bage. Sted. Sted. Vil have. Vil have. Købe. Købe. Løb. Løb. Hoppe. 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 Dans. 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 Spille. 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 Fangst. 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 Syn. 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 Svømme. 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 Skære. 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 Tegne. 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 Rør ved. Rør ved. Rør ved.
Rør ved. Skrig. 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 Hoppe. Hoppe. Dans. Dans. Spille. Spille. Fangst. Fangst. Syng. Syng. Svømme. Svømme. Skære. Skære. Tegne. Tegne. Rør ved. Rør ved. Skrig. Skrig. Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Takke. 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 Møde. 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 Vask. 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 Have på. Have på. Have på. Have på. Vær. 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 Flyve. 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 Vente. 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 Hold op. Hold op. Hold op. Hold op. Dø. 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 Synes godt om. Synes godt om. Takke. Takke. Møde. Møde. Vask. Vask. Have på. Have på.
Vær. Vær. Flyve. Flyve. Vente. Vente. Hold op. Hold op. Dø. Dø. Bene. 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 Direkte. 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 Efter. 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 Igen. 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 Ved. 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 Ned. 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 Tidlig. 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 Nu. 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 Meget. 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 Bene. Bene. Direkte. Direkte. Efter. Efter. Igen. Igen. Ved. Ved. Ned. Ned. Tidlig. Tidlig. Nu. Nu. Ud. Ud. Meget. Meget. Hvornår? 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 Hvor?
Hvor? Hvor? Hvor? Lykkelig. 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 Pæn. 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 Kold, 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 fedt nok, fedt nok, fedt nok, fedt nok. Hed. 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 Varm. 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 Hvornår? Hvornår? Hvor? Hvor? På. På. I. Lykkelig. Lykkelig. Pæn. Pæn. Kold. Kold. Fedt nok. Fedt nok. Hed. Hed. Varm. Varm. Sød. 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 Stor, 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 lille, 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 lille. Ren. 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 Snavset. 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 Snavset.
tør, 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 våd, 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 våd. Hurtig, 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 hurtig. Langsom, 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 langsom. Godt, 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 godt. Sød, sød, stor, stor. Lille, lille, ren, ren, snavset, snavset, tør, tør. Våd, våd, hurtig, hurtig, langsom, langsom, godt, godt. Dårlig, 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 dårlig. Hårdt, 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 hårdt. Let, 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 let. Høj, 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 høj. Lav, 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 lang, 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 lang. Kort, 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 kort. Gammel, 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 gammel. Ung,
Færdig. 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 Dårlig. Dårlig. Hårdt. Hårdt. Let. Let. Høj. Høj. Lav. Lav. Lang. Lang. Kort. Kort. Gammel. Gammel. Ung. Ung. Færdig. Færdig. Rik. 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 Farve. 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 Grøn. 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 Rød. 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 Gul. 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 Sort. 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 Blå. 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 Dyr. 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 Delfin. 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 Elefant. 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 Rik. Rik. Farve. Farve. Grøn. Grøn. Rød. Rød. Gul. Gul. Sort.
sort. Blå. Blå. Dyr. Dyr. Delfin. Delfin. Elefant. Elefant. Slange. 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 Bryst. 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 Skulder. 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 Tommelfinger. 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 To. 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 Ten. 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 Mail. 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 Knæ. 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 Slange. Slange. Bryst. Bryst. Skulder. Skulder. Tommelfinger. Tommelfinger. To. To. Tand. Tand. Mave. Mave. Knæ. Knæ. Tilbage. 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 Albu. Albu.
Albue. Albue. Læge. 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 Arme. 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 Tandlæge. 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 Læger. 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 Politimand. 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 Brandmand. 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 Familie. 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 For. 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 Tilbage. Tilbage. Albue. Albue. Læge. Læge. Arme. Arme. Tandlæge. Tandlæge. Læger. Læger. Politimand. Politimand. Brandmand. Brandmand. Familie. Familie. For. For. Mor. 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 Forældre. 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 Farfar. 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 Bedstemor. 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 Datter. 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 Søn.
søn, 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 tante, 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 tante. Onkel, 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 nevø, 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 nevø. Skoleforsyning, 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 mor, mor, forældre, forældre. Farfar, farfar, bedstemor, bedstemor, datter, datter, søn, søn. Tante, tante, onkel, onkel, nevø, nevø, skoleforsyning, skoleforsyning. Taske, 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 blyant, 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 blyant. Lineal, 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 lineal. Penalhus, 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 penalhus. Viskeleder, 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 viskeleder. Notesbog, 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 notesbog. Saks, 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 lim, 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 lim. Morgenmad, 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 morgenmad.
Frokost. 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 Taske. Taske. Blyant. Blyant. Lineal. Lineal. Penalhus. Penalhus. Viskeleder. Viskeleder. Notesbog. Notesbog. Saks. Saks. Lim. Lim. Morgenmad. Morgenmad. Frokost. Frokost. Aftensmad. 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 Køkken. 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 Svinekød. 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 Peber. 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 Grøntsag. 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 Gaffel. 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 Kniv. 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 Plade. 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 Tøj. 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 Stoler. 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 Aftensmad. Aftensmad. Køkken. Køkken. Svinekød. Svinekød. Peber. Peber. Grøntsag. Grøntsag. Gaffel.
gaffel, kniv, kniv, plade, plade, tøj, tøj, stoler, stoler, jakke, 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 bukser, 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 sko, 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 nederdel, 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 sokker, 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 skjorte, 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 sport, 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 cykel, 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 undersøgelse, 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 ankomme, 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 jakke, jakke, bukser, bukser, sko, sko, nederdel, nederdel, sokker, sokker, skjorte, skjorte, sport, sport, cykel, cykel, undersøgelse, undersøgelse, ankomme, ankomme, afslut, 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 punkt, punkt,
Punkt. Punkt. Underviser. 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 Lærer. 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 Spørg. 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 Svar. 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 Læs. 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 Tale. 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 Skrive. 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 Tænke. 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 Afslut. Afslut. Punkt. Punkt. Underviser. Underviser. Lærer. Lærer. Spørg. Spørg. Svar. Svar. Læs. Læs. Tale. Tale. Skrive. Skrive. Tænke. Tænke. Forstå. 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 Ros. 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 Hvile. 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 Prøve. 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 Bro. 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 Lav og mad.
Lauermad. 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 Fylde. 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 Drikke. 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 Spise. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Forstå. Forstå. Ros. Ros. Hvile. Hvile. Prøve. Prøve. Bro. Bro. Lauermad. Lauermad. Fylde. Fylde. Drikke. Drikke. Spise. Spise. Brug for. Brug for. Tælle. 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 Betale. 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 Lave om. Lave om. Lave om. Lave om. Få. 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 Låne. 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 Sælge. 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 God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. Mailing. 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 Inviter. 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 Inviter.
Finde. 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 Tælle. Tælle. Betale. Betale. Lave om. Lave om. Få. Få. Låne. Låne. Sælge. Sælge. God fornøjelse. God fornøjelse. Maling. Maling. Inviter. Inviter. Finde. Finde. Trække. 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 Skubbe. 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 Tage. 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 Pause. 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 Kontakt. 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 Tur. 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 Følge efter. Følge efter. Følge efter. Følge efter. Råbe. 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 Følge. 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 Undskyldning. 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 Trække. Trække. Skubbe. Skubbe. Tage. Tage. Pause. Pause. Kontakt. Kontakt. Tur.
Tur. Følge efter. Følge efter. Råbe. Råbe. Følge. Følge. Undskyldning. Undskyldning. Håber. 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 Bekymrer. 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 Kærlighed. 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 Had. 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 Smil. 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 Grine. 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 Søn. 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 Trøm. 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 Kontroller. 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 Børste. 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 Håber. Håber. Bekymrer. Bekymrer. Kærlighed. Kærlighed. Had. Had. Smil. Smil. Grine. Grine. Søn. Søn. Trøm. Trøm. Kontroller. Kontroller. Børste. Børste. Køer. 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 Besøg. Besøg.
besøg, besøg, arbejde, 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 dræbe, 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 holde, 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 gå glip af, gå glip af, gå glip af, gå glip af, pluk, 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 passer, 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 at vise, at vise, at vise, at vise, sæt, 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 køer, køer, besøg, besøg, arbejde, arbejde, dræbe, dræbe, holde, holde, gå glip af, gå glip af, pluk, pluk, passer, passer, at vise, at vise, sæt, sæt, post, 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 sinde, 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 bevæge sig, bevæge sig, bevæge sig, bevæge sig, bliv, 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 efterår, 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 blæse,
Blæse. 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 Dyrke. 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 Brun. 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 Grå. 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 Lila. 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 Post. Post. Sinde. Sinde. Bevæge sig. Bevæge sig. Bliv. Bliv. Efterår. Efterår. Blæse. Blæse. Dyrke. Dyrke. Brun. Brun. Grå. Grå. Lilla. Lilla. Følelse. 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 Vred. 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 Trist. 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 Undskyld. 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 Vær. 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 Blæsende. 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 Overskyet. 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 Sur. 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 Saltet. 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 Saltet.
Alene. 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 Følelse. Følelse. Vred. Vred. Trist. Trist. Undskyld. Undskyld. Vær. Vær. Blæsende. Blæsende. Overskyet. Overskyet. Sur. Sur. Saltet. Saltet. Alene. Alene. Smuk. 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 Grim. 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 Sulten. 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 Fuld. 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 Dyrt. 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 Billig. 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 Fraværende. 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 Til stede. Til stede. Til stede. Til stede. Store. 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 Ret. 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 Smuk. Smuk. Grim. Grim. Sulten. Sulten. Fuld. Fuld. Dyrt. Dyrt. Billig.
Billig. Fraværende. Fraværende. Til stede. Til stede. Store. Store. Ret. Ret. Vund. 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 Syg. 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 Lige. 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 Sikker. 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 Tørstig. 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 Tyk. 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 Tynd. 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 Svag. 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 Stærk. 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 Begge. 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 Vund. Vund. Syg. Syg. Lige. Lige. Sikker. Sikker. Tørstig. Tørstig. Tyk. Tyk. Tynd. Tynd. Svag. Svag. Stærk. Stærk. Begge. Begge. Et kors. Et kors. Et kors. Et kors. Rundt om. Rundt om.
Rundom. Rundom. Baglæns. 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 Bag. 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 Måske. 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 Aldrig. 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 Temmelig. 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 Sammen. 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 Før. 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 Altid. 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 Et kors. Et kors. Rundt om. Rundt om. Baglæns. Baglæns. Bag. Bag. Måske. Måske. Aldrig. Aldrig. Temmelig. Temmelig. Sammen. Sammen. Før. Før. Altid. Altid.